Mathias Brudgamer! Hej YouTube! I dag, jeg starter på noget YouTube. Der vil gå til sådan noget Minecraft. Jeg vil lave en serie. Jeg har live med i dag. Hej YouTube! Det var live. Han er glad for at være her i dag. Nå, nu skal vi til sagen, jeg optager med Fraps. Og nej, lad være med at grine af mig. Hvordan udtaler man nu Fraps? Fraps? Nej, det er ikke sådan. Men Altså Fraps? nå, ja, det er Fraps. Ja, Ja. det er sådan, ja. Det er jeg optager med Fraps. Og så har jeg noget, der hedder, hvad hedder det nu? Sonny Movie Maker. Jeg ved det ikke, YouTube. Kan I ikke lige skrive i kommentarer, hvordan man udtaler det, eller 18 over Skype. Sonny Bunny 24/7. Det var lige min ven, der synes, det var lidt sjovt navn. Det kan jeg godt forstå. Undskyld, det er jo det, du hedder. Ja, det er det. Nå, men i dag skal vi lave en crafting table. Ja. En crafting table. Hvis man skal sige det ordentligt. Så ja. Jeg vil i gang med at bygge sådan en. Så skal vi bygge et hus. Jeg starter lige med at lave det ud af dirt. Og ja. Så det skal nok blive godt. Lige 2 sekunder, min mor kommer ind. Jeg skal nok klippe det væk. Så er jeg tilbage. Undskyld, men jeg tror, jeg har klippet det fra, når den kommer ud af videoen. Lad os nu bare spille. Ja, men det er jo min mor, der lige skulle give mig nogle bakkels. Og de smager meget godt. Vi går live. Det smager meget godt. Jeg har lige fået en 10'er live. Hvad skal jeg bruge den 10'er til live? Five coins. Nå ja, jeg skal købe sådan nogle fiver coins til ham. Sådan nogle vil han gerne have. Så. Jeg har kun de five coins. Nå, jeg tror snart, jeg slutter episoden, fordi jeg tror ikke, jeg skal lave sådan nogle videoer, så kommer der bare flere episoder. I skal også huske at subscribe Nå, jeg skal lige huske at subscribe min kanal. Og I skal huske at like den. Min kanal, den hedder Live for Life. Ja, det er hans kanal, men I skal huske at til min kanal. Og husk at like i bottom. Jeg har rigtig mange. Hold kæft, live. Undskyld. I skal bare lytte efter mig. Live, han er nogle gange lidt mærkelig. Men ja. Men vi ses i næste episode, YouTube. Like, så bliver jeg meget, meget glad. Vi bliver meget glade, hvis I liker videoen. Ja. My YouTube!